Mia Morsing, du har lige fået 30.000 kroner til dine elever i specialklassen på Nordstjerneskolen. Hvad betyder det? Det betyder rigtig meget for os, det betyder rigtig meget for børnene. Vi kan mærke, at det giver dem noget godt at komme ud og ride. Det er en gang om ugen, vi kan ride nu, og det stresser dem. Det tager deres stressniveau rigtig langt ned, og det bliver vi som personale rigtig stolte af, at det er noget, vi har kunne gøre muligt for dem. Hvad er det, sådan nogle heste de gør af gode ting for den type af elever, du har, altså autister, og hvad gør de af godt? Det man kan sige, at autister har tit svært ved socialt samspil, og derved kan hesten give et bedre samspil i forhold til, hvad andre personer kan give dem. Plus at den øger deres balancesans og deres grovmotorik, og det giver dem også en bedre kropsfølelse, ved at de bliver bevæget og hele tiden skal forholde sig til, hvor deres krop er i forhold til hesten. Plus at det giver dem en sjov oplevelse for de fleste, og også en positiv oplevelse, at de får en sejr, at de overvinder noget, de ikke har prøvet før.